Hej Samaya. Jeg har været så heldig at komme i det helt nye Kammermia her. Til jer, der kender det, ja, så behøver jeg jo ikke at sige ret meget mere, end det bare er super lækkert. Og til jer, som der er nye i Kammermia, det er en kæmpe fornøjelse at være i. Det er strygefrit, det er det mest lækre luksusmateriale, man kunne tænke sig at få ind mod huden. Og så er det bare altid i nogle helt vildt smukke farver. Den her, jeg har på her, eller det her, det er to del faktisk. Det er den her top, der har godt med længde på, og det er jo så let og luftigt, så man kan sagtens putte det ned i jeansene eller i nederdelen. Så binder man den her om på ryggen. Sådan en fin lille detalje der. Og så de her nederdele, dem har vi flere af, også fra Kammermia på shoppen. Så fantastiske at have på, godt med elastik i her i livet.